Hej, Pernille Kokholm, Odense Svømmeklub. Vores tween-projekt, som vi tager med os videre fra hele det her projekt, handler om at få opdateret vores målsætninger på hjemmesiden omkring det enkelte hold, så man ved mere om, hvad man lærer, når man går til svømning, ud over svømning, som for eksempel sociale kompetencer. Og det skal så være specifikt rettet mod den enkelte holdtype.